Jo, bro, klokken er lidt mange. Ja. Slukker lige lyset, og tænker, vi skal sove. Ja. Bare lige være klar på, at jeg måske gør lidt i søvne. Ja, det Og er snakker fint. og sådan Ja, noget. det er fint, bro. Okay. What the fuck? What the fuck? Er du okay, bro? What the fuck? What the fuck? Nå. Nå. Hvad fuck? Du er ikke engang der. What the fuck? Bro, jeg kommer aldrig her og sover igen. What the fuck? Det er så fucking mærkeligt. Jeg kommer bare til at sove nu. Hvad fanden? Det er ikke der mere. Hvad er det for lyd? What the fuck? Nej, jeg går ud herfra. Ses.